Og så skal vi altså lige ind på den her cigaret, for nu vil den opmærksomme seer jo tænke, han sidder altså godt nok og ryger inde i hendes tv-studie. Hvad foregår der? Og det gør du, Michael. Du sidder her og ryger. Og det smager præcis som en cigaret, men det er rent faktisk damp, der kommer ud af din mund. Ja, det er dejligt. Ej, det smager ikke helt præcis som cigaret, fordi at hvis du bød mig en cigaret, og jeg smager nu, så vil jeg synes, det smager forfærdeligt. Fordi nu har jeg røget dem her et år. Der er smag i, du kan få dem med og uden nikotin, så du kan få dem med tobaksmag selvfølgelig, og mentolsmag, og du kan få dem med andre smag, og også vaniljesmag. Men, men altså, vi kalder det jo ny cigaret, eller dampcigaretter, og det er simpelthen bare slået så meget an nu, og det er et rigtig godt alternativ til at sidde og ryge almindelige cigaretter. Fordi her, der undgår du tjæren og kulilten. Men du får stadig nikotinen, hvis du vil have det, og du får fornemmelsen af at ryge. Og så brænder man ikke hul i noget, og man skal ikke lede efter sin lighter. Plus er hele underholdningseffekten i at se, hvor sure folk kan blive på en når man restaurant. Lige hiver den op, når man lige hiver den her op på en restaurant eller et teater, så sidder folk og siger, ej, prøv at se ham der, jeg går altså over og siger noget nu. Og så kommer man over, og så siger man, jamen, jeg slukker den med det samme, undskyld, siger man så, ikke? Og så bliver det helt flove. Jamen, sådan gør du, ja. Men jeg sidder og tænker her, Michael, altså, vi snakker jo nytårsforsæt. Der er jo forfærdelig mange mennesker, som er ude noget med nytårsforsæt. Mm-hmm. Og dig, som måske vil lave lidt om på rygningen, du kunne jo måske bruge den der som en god hjælper. Ja. Det er mange folk bruger det til. Det er, de siger, nu holder vi op med at ryge, og hver gang man så fornemmer, at nu mangler man det her, så kan man lige tage et hiv i sin dampcigaret og lægge den ned i lommen bagefter. Og prøv lige at skille den ad en gang, så folk kan se, hvad det her handler om. Ja, det handler om, at det her det er et batteri, som er genopladeligt, og som der er et års garanti på. Det sender man ind i sin medfølgende oplader, og så det her, der ligner filteret. Her ligger nikotinen og smagsstofferne i. Og så vælger man, om man skal have en stærk nikotin, om man er vant til at ryge det, eller man, der kan man trappe ned, fordi man kan, her det er en 8 milligram, men man kan få en 4 milligram, og man kan få en 12 milligram. Og man kan få helt uden. Og man kan selvfølgelig få uden, ikke? Så man bare sidder og damper, og synes, at man er lidt med i klikken stadigvæk, selvom man har holdt op med at komme tjære ned i lungerne. Og man kan jo sige, at netop størrelsen og det hele på cigaretten gør, at den er så autentisk. Ja. Så selv en hardcore ryger vil jo egentlig have fornemmelsen af, at der er en cigaret, man står med. Ikke? Ja, vi finder en kort og en lang model, og det eneste folk kan sige er, at den er lidt tungere. Mm. Ja, det er den. Men så skal du heller ikke have nogen lighter med, selvfølgelig. Du har lært argumenterne, Michael. Ja. Jeg ved, du er blevet stoppet selv mange gange på den, netop som du siger folk, du må ikke ryge her, ting og sager. Får de ikke det store glade smil på, når så du fortæller, at det er en dampcigaret? Jo, altså det er altid en sjov oplevelse. Det er lidt ligesom, hvis man har hund med, så møder man mange mennesker. Den her, den møder du også, fordi du kommer til at tale med mange. Men dem, der bliver ophidset og ligesom, du må ikke ryge her, de bliver jo flove, så de forsvinder hurtigt igen, så de når næsten ikke engang at høre, hvad det er. Men hvis de siger undskyld, altså hvis det ikke er, altså det er jo lidt som at sige til en, at det var stjålet noget af min forretning, og så viser det sig, at det havde han ikke alligevel. Ja. Så bliver man også flov, så må man hellere videre, ikke? Og så er det lidt det samme her, men de fleste er et stort smil på læben og griner og tænker, ej, hvordan kunne jeg tage fejl, ikke? Altså man kan sige, netop for eksempel langdistanceflyvninger og så videre, altså der er jo mange situationer, hvor ryger virkelig bare savner at få lov at få sin cigaret. Der kan man vel også sige, den her, den har den der er så nogle flyselskaber, der ikke vil have det, fordi de ikke rigtig kan styre, at der er nogen, der sidder og ryger den her, så vil andre ryge den anden. Men jeg vil sige, at man kan med god samvittighed gå ud på toilettet, fordi at det er damp, så den tænder ikke den røgalarm ud på toilettet. Okay, så den aktiveres ikke. Ja, nej, den aktiveres ikke. Men ellers, for eksempel Thai Airways, har jeg hørt, en af mine kunder har fløjet hele vejen fra Bangkok til København, stort dampende hele vejen. Og så den er meget tilfreds med. Ja. Fordi det lugter ikke. Michael, man kan også sige, at de der omkring 4.000 skadelige stoffer, som der normalt udsendes via en almindelig cigaret, der er jo intet her, vel? Nej. Nej. Så selv når der er børn i nærheden, så er den der uskadelig. Ja. Og så har vi så nu fået dem som pibe og så nu kan man altså virkelig dampe derudaf på flere forskellige planer. Hvor ja, det er sjovt. Vi mit program i aften og helt hjemme og lur mig om ikke vi ses løbende her i det nye år, for pludselig så er der nye geniale ting på beding. Genial.dk eller også så kan du gå ind på idefabrikken.dk. Ja, og nycigaret.dk. Wow, en masse hjemmesider med mange forskellige sjove produkter. Godt nytår til dig og din familie. Lige måde.